en lyskeskade eller en forstrækning i lysken, en fiberspringning i lysken for den sags skyld. Det er en, der sidder i indadføreren. Indadførende, som er musklerne adductor longus magnus brevis, som løber fra lyskeområdet over til lårbenet. Alt efter hvad der er for en muskel længere ned på lårbenet. Sådan en lyskeskade, der sidder i indadføreren, den kan tit forveksles med en ensidigt illusorsyndrom, altså hvor det er musklen illusoris, som har et problem, altså hoftebøjen, som sidder fast på ryggen, hoftekanten og går ned og sidder fast på indersiden af lår. Så den har samme intentionsområde, eller noget nær område af adduktormusklerne, altså indadførende. Og derfor kan de to tit forveksles med hinanden, så man tror, man har den ene skade, men i virkeligheden har man den anden. Så det er selvfølgelig vigtigt diagnosen i forhold til, hvad det er for en muskel, der er skadet, hvad det er for en type af træning, man i hvert fald som minimum bør lave. Indadføreren bliver ofte skadet i sportsgrene som fodbold eller ishockey, hvor den bliver brugt meget, men det ses også i andre sportsgrene. Typisk så vil det være, at man er ude i løbetur, så har man det faktisk bedre, men når man kommer hjem og har været i bad og bliver koldt, så begynder man at have nogle smerter i lyskeområdet. Det er sådan et typisk tegn på, at der kan være noget med indadføreren. At når det er sådan, at musklen bliver varmt op og er i gang under løb, jamen, så er det faktisk bedre, end når det er sådan, at den er hvilet. Hvor den hvileperiode begynder at trække sig sammen og bliver kortere og begynder at få nogle gener fra den. Men paradoksalt nok, så er det faktisk løbet, der forværrer tilstanden. Så selvom man får det bedre under løb, så vil det faktisk gøre tilstanden værre efterfølgende. Så lyskeskaden her, den skal man teste sig frem til med hjælp af de her fire muskeltest, som man ofte bruger til at teste muskler med. For at finde ud af, er det hoftebånd, der har et problem, eller er det min indadfører, der har et problem. Så de fire muskeltest, det er, at man tester kraften på musklen, at man tester udspænding på musklen, at man trykker ind i muskelområdet, og at man bruger musklen. Og hvis alle fire ting, eller bare tre af tingene, giver en form for smerte og ubehag, så er det et godt tegn på, at der er en skade i musklen. Så det skal man selvfølgelig teste både på indadføren, men også på hoftebånd, for at kan skille de to ad og være sikker på, at det ikke er den ene eller den anden. Så det vil være smerter i lyskeområdet, man ofte vil have, som typisk ligner alle de andre typer af lyskesmerter. Og den eneste terapi, man kan bruge som sådan, jamen det er noget akut skadesterapi, som kunne være noget ismassage, det kunne være K-laser. Man kunne tape det lidt op for at mindske belastning på musklen. Og så er der den langsigtede træning, som er vejen ud af skaden, det er, at man får genskabt en bedre hvile, længde af musklen, at man får genskabt noget styrke i musklen, hvis der er sådan, at mangler noget styrke i forhold til den belastning, man udsætter sig selv for. Så genoptræning er helt sikkert en vigtig del af det, men man kan selvfølgelig bruge noget akut terapi for at komme hurtigere over skaden.